Hallo jer alle sammen. Pæk. Og velkommen tilbage. Vi vil lige tage et nærmere kig på den der fede snestorm, som rammer os om snart. For nu lige at vise jer, hvornår og hvorfra den rammer, så har jeg da lige en lille animation til jer. Kommer her. Den er der. Og som vi kan se, så har den ligget, eller lavtrykket som det jo er, den ligger sådan hernede omkring Polen. Og nu stopper den. Så rykker det lige så stille. Det svinger simpelthen sådan en front heroppe imod os, som er fyldt med nedbør. Og fordi det jo, no shit, er koldt udenfor, så sner det. Og det her, det vil sådan være i slutningen af tirsdagen her. Men i starten, så vil det altså mest ramme det østlige egne af det. Og grunden til, at sådan det er et lavtryk her, det giver så meget nedbør, det er jo fordi, at luften den stiger op til værs, fordi der er et lavtryk, ja. Og så bliver den kølet af, og fordi det bliver koldere, så kan der være, som vi alle sammen ved, mindre vanddamp i kold luft. Så derfor så kan der ikke være mere vand i, og så falder det ned som regn eller sne, afhængig af temperaturen. Og jeg ved, at vi har en reporter ude på gaden, der gerne vil give jer en spændende indsigt i, hvordan hverdagen fungerer i de her travle tider. Hej. Ja, jeg står her med Mikkel. Hej Mikkel. Nå, hej. Hej Mikkel. Hvad synes du, det er lige nu? Jeg synes, det er lidt koldt, faktisk. Ja. Ja. Du ved jo godt, der snart er snestorm, ikke? Nej, egentlig ikke. Så kan det være lige meget. Ja, okay. Ja. Nå. Hej. Nå, men så ses en anden dag, ikke? Jo. Ja. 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 Og hvis det så bliver rigtig slemt, så kan man jo bare lave sneengle. Men desværre så kommer snestormen jo til at betyde, at togene de bliver aflyst. Og det er jo ikke så godt for vores samfund og vores økonomi. Så hvornår bliver det sendt? Det er live. Gå lige væk. Karsten, gå væk, Karsten! Okay. Så kan du godt gå ud af billedet nu. Karsten, gå nu væk, eller? Karsten! Men det er et godt skud. Nej, Karsten! Jo! Karsten, gå væk! Så jeg går bare her? Ja. Hej! Hej! Karsten, gå nu væk! Okay. Ja, det kan godt være, at den der snestorm ikke blev så fuldkommen vanvittig alligevel, men det kan jo også være svært for os meteorologer at forudsige sådan helt præcis, hvad der kommer til at ske her. Så det er vi sgu kede af. Det siger helt